Okay, er du klar? Jeg går ind nu. Good fucking luck. Åh, jeg er skadet. Jeg kan ikke lige pt. Fuck, jeg misklikkede på den. Åh, jeg er tæt bagud. Fuck. Åh, nej. Kom så. Kom nu, jeg kan godt. Ja, kom så, hi hit. Ja. Nej, kom nu, han kan stadig lave comeback. Ja, kom så. Nej. Ja. Ja. Oh my gosh. Mit hey, oh my god, jeg vandt 100 M.